Hej, kæreste fantastiske du. Jeg skal lige sikre mig, at mikrofonen er på plads. God hjertelig dag og velkommen til denne dags kærlige update. Kender du til før i tiden, måske lige nu og en gang imellem, at du bare har lyst til at give op? At du bare er frustreret, og det er fucking hårdt, og du kan ikke mere? Det forstår jeg godt. Men der er en årsag hertil. Så bliv hængende. Velkommen til. Jeg hedder Julie Filo, stifteren af hjertekriger.dk. Jeg er sensitiv håndteringsekspert. Jeg er krops- og adfærdsforandringsekspert, traumebehandler og alt muligt. Og ikke mindst er jeg også frigørelsesekspert og vækstmentor. Og jeg er jo selv sensitiv behandler igennem 16 år og 4 måneder. Og jeg har virkelig, virkelig mange gange haft lyst til at give op med alt. Også i så høj grad, at jeg har overvejet mange gange at tage mit eget liv. Men ikke fordi, at jeg ligesom har været selvmordstruet, men fordi det som sensitiv kan være fucking mega hårdt. Med alle de følelser, med alle de forventninger, vi især har til os selv og til verden derude. Det er fucking hårdt som sensitiv. Med de høje krav, ikke både forventninger, men høje krav, vi har til os selv, og vi har til andre. Og så er det fucking hårdt at være i livet og åbne. Og være så åben og sanse og mærke så meget, vi gør. Så du kan tro, jeg kender til, at du kan have lyst til at give op. At det er fucking frustrerende, og du ikke kan mere. Og det bare ikke er det værd. Du kan ikke se mit hoved. Og jeg kan ikke komme ned og omvendt. Jeg kan ikke komme op, og du kan ikke komme ned. Jeg håber, det går. Så hvad fanden er det? Hvad handler det om? Hvad betyder det? Hvad fanden gør du? Udfordringen ved at være sensitiv, og ikke mindst sensitiv behandler. Jeg er behandlernes behandler igennem 16 år og 4 måneder. Udfordringen er, et, du er sensitiv. Ellers så var du ikke her hos mig i dag. Og det kan du så være i større og mindre grad. 2. Det betyder, at du fucking føler og sanser og mærker for meget. Og derved kan det nemt blive alt for meget for dig. Derved kan det blive alt for meget for dig. Fordi du føler for meget, mærker for meget, kræver for meget, forventer for meget, gør for meget, er for meget. Og det er fordi, du er sensitiv i ubalance. Skønneste, kæreste, dejligste du. Du er sensitiv i ubalance. Du har ikke lært at regulere dig selv. Og balancere dig selv, eller lande dig selv. Regulere. Balancere. Det er lidt det samme, men at regulere. Okay, jeg er for meget, så jeg regulerer mig selv. Og det ved, når du har reguleret dig, så kan du balancere dig, og så skal du kunne grounde dig selv. Sæt rødder ned her, imod moder natur. For når du er sensitiv, så er du blevet det ligesom jeg er en årsag. Og den årsag er, at vi alt for tidligt er vokset op. Vi er vokset op med for høje krav. Vi er vokset op for tidligt og for hurtigt. Igen med for mange krav. Vi har ikke fået det nærvær, vi som sensitive, fine væsener har brug for. Vi har ikke fået den fine øjenkontakt. Det lagde jeg selv mærke til for mange år siden. Jeg kunne ikke holde øjenkontakt med folk. Jeg var sådan undvigende. Ja, jeg havde også slemt posttraumatisk stress på det tidspunkt. Efter jeg forlod forsvaret efter 10 år. Jeg har nemlig været 12 år i det danske forsvar. Og har været alternativ behandler i 16 år og 4 måneder. Så kæreste du, når det hele det bare spidser til. Og du ikke kan mere, du ikke vil mere, du er fucking frustreret. Du næsten overvejer at sige, er det fucking det værd at være i det her liv? Så er det fordi, du har været på for længe, gjort for meget og har overstimuleret dig selv. Og ikke mindst, så har du brugt dine følelser alt for meget. Og nu vender jeg den tilbage til det allervigtigste for mig, og det er dig, der behandler. Dig, der behandler. Du skal vide, hvornår du er for meget, gør for meget, føler for meget, er for åben. For ellers så ender du med at bruge alt, hvad du har i dig, den vej og ikke den vej. Så er det, fordi du bruger din energi forkert, din bevidsthed forkert. Fordi din bevidsthed som sensitiv, den hænger oftest i alle mulige retninger herude. Det skal den ikke være. Den skal hen ned i din krop og være.
De fleste spirituelle, nej undskyld, de fleste sensitive, kan ikke lide høje lyde, mange krav, for mange ting, for mange mennesker. Men det er en ubalance. Det er det sensitive væsen i ubalance. Fordi vi kan sagtens tåle høje lyde, du og jeg. Vi kan også godt tåle høje krav. Vi kan også godt tåle mange stimuli, når vi er i balance. Når vi er i ro. Og når vi har reguleret os herinde. Det betyder ikke kontrollere. Det betyder, at vi har landet os i vores egen krop. Så det, der går galt for dig som sensitiv, især som sensitiv behandler, det er, at du hænger herude. Ikke både har du for mange følelser i klemme til, hvad du laver, til, hvad du gør for andre, til din præstation, til det, du skal opnå, til det, du skal... Så det er den ene ting. Du bruger dig selv forkert, og du mister dig selv, du overstimulerer dig selv, du svigter og krænker dig selv, og du har også overstimuleret dig selv i en og samme. Jeg bruger altid de her fingre og tæller på livet løs. Men det, der er så vigtigt for dig som sensitiv, især som sensitiv behandler, det er, at du har helt styr på dig selv. Og husk, det ikke, fordi jeg skal kontrollere, det er ikke den bevægelse. Du skal bare være centreret i din egen energi, i balance mellem maskulin og feminin. At give, at modtage, at gøre og være. Du skal have balanceret dit par, dit sympatiske nervesystem, det maskuline, hvor du er på, du yder, du præsterer, du leverer. Og du skal lære at kunne være i dit parasympatiske nervesystem, hvor du processerer og nedbryder maden. Når du bliver træt efter du har spist, så er det fordi du ikke har fået, din krop har ikke fået tid til at nedbryde maden. Du er ikke nede i dit parasympatiske nervesystem, som genoplader dig. Da jeg lærte det, så slap min posttraumatiske stress. Og de sidste rester af udbrændthed, jeg havde med mig for år tilbage. Jeg lærte på den måde at regulere mig selv. Mange sensitive har meget ofte hørt, du er alt for meget. Så hjælper det ikke, at du siger, det er dem, der er noget i vejen med. Det er mega sensitiv i ubalance og umoden adfærd. Fordi der er en sandhed i det, at vi skal ikke være mere herude og for lidt herinde. De fleste kvinder, der går rundt og tror, de er nok så feminine. De er ikke feminine. Du, kvinde, er ikke feminin, når du er på, kontrollerer, bestemmer, planer og hele tiden er på vej. Jeg har en meget, meget stærk maskulin essens i det, jeg blandt andet har været soldat i 12 år. Men jeg kan også sagtens være i min milde, blide, fine, feminine, kærlige energi, hvor jeg stadigvæk gestikulerer og brænder for det, jeg laver. Og jeg kan regulere mig selv, så jeg kan undervise 5 dage rap, uden at bruge det mindste energi. Jeg kan have masser af klienter, hvis det er det, jeg har lyst til. Det gør jeg ikke. Jeg knokler ikke mere. Men jeg kan også godt have masser af klienter, uden at jeg mister noget energi, for jeg bruger ikke mig selv, fordi jeg er her på plads i mig selv, forankret i mig selv. Så lov mig, kære du, at du arbejder på det her med, et er at være sensitiv, og så være bevidst. Men du skal ikke være bevidst derude. Du skal ikke være ekspert i at læse det sociale felt, eller gå over og søge og forsøge at læse mig og sidde nede i min krop, som de fleste af mine klienter de gør, hvor jeg siger til dem, træk lige dig selv hjem, bliv i dit eget energispace, giv mig lov til at være i min egen energi, fordi det gør de fleste sensitiv i ubalance. De tager til dem selv, igennem andre. Jeg giver til dig, for at berolige mig. Her er mine hænder. Jeg giver til dig, for at regulere mig selv. Jeg gør dig glad, så har jeg det bedre selv. Du gemmer dig bag dine børn, løfter dine børn. Så er alt godt, mine børn har det godt. Du trækker vejret igennem dine børn. Processerer alt dit over på dine børn, hvis ikke du gør det på din dyr. Så når der var en dame, der sagde den anden dag, men min hund den halter, kan du se det? Så sagde jeg, nej det gør den ikke, men jeg kan se, du halter. Så kæreste dejlige skønne du, tak fordi du så med her i dag. Jeg håber, jeg har udfordret dig til at regulere dig selv og blive mere bevidst om dig og det at være sensitiv. At forstå de indre mekanismer mellem at være feminin, maskulin, give og modtage, gøre og være. Sympatiske nervesystem, det maskuline, hvor du forbruger energi og nedbryder dig selv og mister energi, kontra at være i det feminine, hvor du genoplader dig selv. Alt skal være en fin afveksling. Du er ikke født til at være 100% ekstrovert, 100% introvert. No fucking way. Du er skabt til at være i balance. Og det har vi brug for i den her tid, der aldrig har været så krævende som nu. Jeg løber. Kys og kram til dig. Tak fordi du så med.